Kære efterskole. Første, anden, tredje og syvende række. Den her, den tror jeg er dedikeret til jer. Den er på ingen måde morsom. Men til gengæld har I sikkert mødepligt. Vi skal hilse på vores venner igen. Og nu er vi nået til et nyt sted i deres liv. Den her sorg. Så er det op. Døden kalder. Så er det op. Døden kalder. Spar mig for døden. Snøft, snøft. Der skal arbejdes hen mod døden. Lige det første har jeg ikke noget imod. Jeg holder faktisk af at arbejde. Lad være at lyve. Det gør jeg. Jeg holder faktisk af at arbejde. Hyppest og pro. Jeg holder af at arbejde. Det gør jeg. Hvorfor ikke skulle jeg hellere bruge min tid på at forberede mig på din evige død? Jeg holder faktisk af at arbejde. Hyppest og pro. Forstår du metaforen, mand? Du er en hest spændt for en andens kære, der springer op ved første piskeslag. Og du har kun adgang til vand, når andre bestemmer at nå det den tid på dagen. Jeg holder af at arbejde. Ja, det gjorde slaverne også. Men de var bare bevidste om, at de ikke valgte det selv. Nu er jeg jo ikke deporteret fra Østafrika. Og i øvrigt startede du med at sige, at jeg var en hest. Ja, jo, det gjorde du faktisk. Ja, men måske slave er en bedre metafor. Det er altafgørende at finde de bedste metaforer. Hvorfor det? For at en hest som dig forstår budskabet, eller for at en slave som dig forstår forskellen på frihed og undertrykkelse, fordi du prøver at bilde mig ind, at du arbejder, fordi du kan lide det. Jeg prøver ikke at bilde dig noget som helst ind. Jeg er mig, og jeg er fri. Du er bare træt af dig selv. Du er en lille plet i verden. Du er mindre end mig. Jamen alligevel kan du altid høre mig. Jeg er din skulder tæt ved dit øre. Jeg er dit fødested. Jeg er dig. Nej, jeg er mig. Nej, jeg er dig. Nej, jeg er mig. Og jeg er fri. Alt det, der skal råbes, er ikke sandt. Du skal ikke bestemme min sandhed. Overfor jeg er dig. Nej, jeg er mig. Og jeg vil ikke mundhugges om mit liv. Dit liv er mit liv. Hvorfor får du det så ikke dit eget og lader mig leve mit? Sådan fungerer det ikke, min ven. Vi er ikke selv herre over de kræfter, der rører sig i os. Hvis du aldrig holder din kæft, har jeg ikke en chance for at leve mit liv. Det er godt bare ud med det. Du skal ikke bestemme, hvad jeg skal ud med. Det er godt bare fortsætte. Det er en del af din proces. Min proces, det er mit liv, du taler om. Det er godt bare fortsætte. Det er sådan, du kan acceptere mig. Jeg vil ikke acceptere dig. Jeg vil eliminere dig, jeg vil smide dig af som en ham, der hæmmer mig. Jeg vil være ny. Jeg vil tilbage i paradiset. Oh, don't get religious on me. And don't get English on me. Og du kan kalde mig, hvad du vil. Du kan kalde mig hyphest og pro, kalde mig for. Jeg er ikke længere din slave. Og jeg arbejder, fordi jeg kan lide det, og jeg vil redde verden, hvis jeg vil. Lad være med at lyve for dig selv. Du er min løgn. Kom an. Slange. Din mus. Jeg er færdig med at blive et af dig. Du æder mine år. Du æder mine årsårsår. Du skal ikke sårsår mig. Jeg har faktisk ondt af dig. Hvis nogen skal sårsår nogen, er det mig, der skal sårsår dig. Nu ser jeg dit sande jeg. Du er intet andet end en venstre hånd. En kajtet, ukoordineret, sørgelig undskyldning af en lægemsdel, der altid vil blive amputeret før den højre. Højre er ikke noget uden venstre, ligesom solen ikke er noget uden skygge. Du er min skygge, og se, i det rette lys forsvinder du. Jeg kan ikke høre dig, du forsvinder. Jeg kan ikke høre dig. Jeg vil ikke forsvinde. Vi er i samme båd. Vi er begge styret af den samme hjerne. Don't get neurologen me. Jeg kan ikke høre dig. Du fader ud. Jeg fader ud. Du fader ud. Jeg fader ud. Du fader ud. Jeg vil ikke fader ud. Hjælp dig. For se, min mand. Jeg er fuldstændig stille. Så hjælp dig. Fuldstændig stille.
Det er helt almindeligt at skrive sådan noget.